Jeg kommer ind i sagen i forbindelse med anken til højesteret. Og da jeg overtager sagen, der tror jeg, at det sagen drejer sig om, det var, hvorvidt Jørgen Dragsal, han havde været KGB-agent, altså om det kunne bevises. Det går så op for mig relativt hurtigt, at det er faktisk ikke det, sagen reelt drejer sig om, for det havde jo en ikke. Det, sagen drejede sig om, det var, hvor hvide rammer havde Ben Jensen som forsker til at sige noget forkert. Hvor forkert skal noget være, før man overskrider ytringsfrihedens øh, grænser? Det var det, den her sag den drejede sig om. Højesteret øh, konstaterede så, at disse meget hvide rammer var overskrevet og pålagde Ben Jensen øh, straf. Øh, på at, lære at betale godtgørelse og meget store sagsomkostninger. Og der tror jeg, at jeg forventede, at sagen så fandt sit punktum. Det viste sig at være enfoldigt og forkert, fordi det, der skete, det var, at der blev iværksat en desinformationskampagne af kredsen omkring Ben Jensen, der havde til formål at så tvivl om højst stømmekraft og fastholde mistænkeliggørelsen af Jørgen Dragstad.